Jeg hedder Alexander Hattini, og jeg er komponist og organist her på MGK, sammen med mine venner her. Jeg har skrevet et stykke til alle de instrumentalister, vores klasse, som spiller klassisk. Og det er et stykke over digteren Pablo Neruda, som er chilener. Temaet er måske ikke så velegnet til den her hyggelige orienteringsaften, som er diktatur. Første del af digtet handler om Pablo som digteren, som udtrykker sin kærlighed til sin elskerinde eller til Chile, fordi under den her tid så er Chile under diktatur, altså under Pinochet. Og anden sats af stykket, det er ligesom det, der sker, for digtets navn er If You Forget Me. Det er ligesom det, der sker, hvis man glemmer ham, eller at Chile så glemmer ham, eller hvis der så sker noget med elskerinden eller Chile. Og vi har en sopransolist, Anna, som vil citere nogle ord fra selve digtet.